alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til min YouTube-kanal. Det er noget helt nyt og ret spændende, synes jeg. Det, som det skal handle om i dag, det er noget, som egentlig er ret relevant for både jer og for mig for tiden. Det er nemlig en video angående ting, som jeg tager med på ferie. Lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg har taget med, det er den her mega cool striktrøje. Det er altid ret lige at have en stor strik med. Den næste ting her, det er også en striktrøje i noget tyndere en af slagsen. Det er et meget let materiale, men den er super dejlig at have på og lige giver lidt varme. Så har jeg min morgenkåbe med. Den kan jeg simpelthen ikke undvære. Det var en, jeg fik, da jeg var i Barcelona med Hunkemøller. Så der er sådan indgraveret mine initialer på. Det er ret fint, synes jeg. Så har jeg den her ret fine skjorte. Den her små kirsebær på, som jeg synes, der er ret fint. Så er der den her top fra Gina Tricot. Den glæder jeg mig virkelig meget til at bruge. Jeg elsker simpelthen gul her om sommeren. Det er bare så fint. Og det passer bare til en masse ting. Og hvis man så lige har fået lidt tan, så er det bare ekstra godt. Og så har jeg den her. Den tror jeg, I alle sammen har set efterhånden. De her små crop tops. De er bare super fine til et par højtalede bukser, eller nederdel, eller med blæser ud over. Det er klart en af mine favoritter. Den her trøje, den købte jeg på min sidste ferie til Kreta, og det blev bare virkelig en favorit for mig, og jeg har bare brugt den så meget, imens jeg har været hjemme, så den skal selvfølgelig også med mig. Og jeg har selvfølgelig også taget en t-shirt med, hvor der står noget på, fordi, som I nok har lagt mærke til, så er jeg ret glad for t-shirts med et lille quote, eller en lille tekst, eller bare et ord på. Så har jeg den her trøje, også fra Rails, hvor der faktisk er en nederdel til, så det bliver et sæt. Og den er bare så fin, fordi den har sådan nogle små flæse ærmer, og så krydser den ind over hinanden her. Og så nederdelen, den ser sådan her ud. Og den er bare super fin. Den er virkelig vild nok. Den har det fineste materiale og sådan beautiful. Den er ret fin. Af kjoler, der har jeg valgt at tage den her kjole med, som også er fra Rails. Det er en kjole, jeg har tænkt mig at bruge til, når jeg skal på stranden. Der er den ret fin i farverne, og det her snit ind ved hoften, det er bare så altid rigtig godt. Og så elsker jeg bare farvekombinationen, den er bare virkelig, virkelig ferieagtig, så den glæder jeg mig virkelig meget til at bruge. Så har jeg også den her kjole. Den er lidt lang, og så har den det her rigtig fine leopardmønster i rød og sort. De fleste af jer har nok set sådan noget her før. Også rigtig fin og flatterende. Og en anden kjole, det er den her fra Moves by Minimum. Der er sådan nogle små smørblomster på, og sådan nogle små detaljer rundt ved ærmerne. Den er også bare virkelig fin og sådan rigtig strandagtigt. Og hvis man lige har en bikini på, så lige træk den her over og så ned ved stranden. Den er rigtig fin. Og den sidste kjole, jeg skal have med, det er den, jeg har på nu. Det er også bare sådan en leopard en i sådan lidt silkelignende materiale. Den er super blød, og så synes jeg bare, at det er et virkelig fedt mønster, som er kommet rigtig meget tilbage. Så den skal jeg i hvert fald også have med mig. Så har jeg de her hvide bukser. Jeg synes altid, hvide bukser det er super cool her til sommer. Og dem her, de er fra Naked. Og så har det sådan en ret cool detalje hernede ved benet, hvor den faktisk er åben her. Det synes jeg er super cool, og det sidder bare super fint, og så kan man bare tage alt på til. En anden underdel, det er den her helt nye nederdel, og den er fra Costa Copenhagen. Og så har den det her glimmerbånd op i toppen, som bare er super cool, og så er den bare mere cool med en statement t-shirt nede i, og så måske en taske til. En anden nederdel, jeg også skal have med, det er den her fra Tisse Edelbo. Den er købt inde i Månestenbutikken, og den er bare sindssygt lækker. Det har virkelig været en favorit, siden jeg anskaffede mig den. Jeg tror, jeg har brugt den altså måske 7 gange. Det er helt vanvittigt, men den er bare virkelig, virkelig pæn, og ja, den gør bare noget sindssygt godt. Og så har jeg de her shorts, som også er et par meget, meget, meget gamle shorts fra Alexander Wang. Det er et par shorts, jeg købte måske dengang jeg gik i 8. klasse, så de har nogle år på bag, men de gør det sindssygt godt stadig. Og jeg synes, de er sådan lidt pariseragtige, fordi de er sådan lidt højtallede og så ret store i benene. Og så er det ret cool, fordi alle syningerne er syet med sådan neongul.
De skal også med mig, fordi det er bare min ultimative yndlingsshorts. Og hvis vi skal holde fast i leopardmønstret, så har jeg faktisk endnu et par shorts her, som også er leopard, og dem købte jeg også på min sidste ferie til Kreta. Og de er bare super cool med, ja, igen en hvid t-shirt med noget skrift på, eller bare en bikini-top og sådan noget til stranden, et eller andet. De er super cool. Dem er virkelig vildt med. Den første bikini, som jeg har valgt at tage med, er også min nyeste. Jeg har altid en ting med, at når jeg rejser, skal jeg altid have minimum en ny bikini eller badedragt med. Og den her gang, der blev det altså den her. Så har den de her rigtig fine flæser i kanten, hvilket der også er på overdelen. Jeg synes, den er så fin, og den sidder bare rigtig, rigtig flot på. Så har jeg selvfølgelig også valgt at tage den her badedragt med, som jeg også købte på min sidste ferie. Den her, den har sådan en rigtig dyb ryg, hvilket jeg synes, der er super fint og flatterende. Og så har den det her bindebånd op foran. Det er i hvert fald klart min yndlingsbadedragt nu. En anden hunkemøller bikini, jeg skal have med, det er den her. Også med sådan nogle flæser på i hvid og blå. Og på toppen ser den sådan her ud. Der er sådan nogle små snore her op ved brystet. Så skal jeg have den her helt nye badedragt med fra Naked, som også bare er virkelig fin og med en helt masse snore. Det kan godt se måske lidt forvirrende ud, men det krydser i hvert fald rigtig pænt over på modellen inde på nettet, og så det er den virkelig fin, så den kunne jeg rigtig stå for. Og den sidste bikini, jeg skal have med, det er den her helt gule, rigtig fine bikini, som faktisk bare er fra eBay. Så det behøver ikke altid at være så dyrt, før det er pænt. Jeg tror, jeg gav måske 40 kroner for den her. Og hvis vi holder os lidt i badetøjskategorien, så har jeg anskaffet mig den her, og den er ret svær at vise, men det er faktisk en top, og så binder man den foran her, og så er der sådan nogle små muslinger nede i enden her. Den glæder mig rigtig meget til at style, fordi jeg tror, at det kan være rigtig, rigtig fint. Og så har jeg selvfølgelig også den her strandhat. I hvert fald, så synes jeg, at den er rigtig cute, og ikke andet, så kan den gøre sig godt på nogle billeder. Så den skal jeg i hvert fald også have med. Så har jeg lidt træningstøj. Det er ikke, fordi jeg tror, jeg kommer til at træne særlig meget, men det er bare rart lige at have med for en sikkerheds skyld. Jeg har den her træningstop med fra Bjørn Borg, hvor der er en stribe ned her på ryggen, hvor der står Stor Bjørn Borg. Et par shorts fra H&M, som igen ikke er lige så skrige orange, som de ser ud på kamera, men de er i hvert fald rigtig, rigtig fine, og jeg tror, de koster sådan noget 179. Og min trænings-BH, det er en fra Nike. Jeg tror stadig godt, man kan få den på nettet. Den er et par år gammel, men den er bare virkelig, virkelig fin og rigtig god. Og hvis vi rykker videre til taskekategorien, så skal jeg have den her taske med, som er en bæltetaske. Og det er egentlig ikke noget, jeg nogensinde har gjort mig i. Men jeg har erfaret, at det er en rigtig god idé at have en bæltetaske. Og så ser det også bare super cool ud. Jeg kan lige prøve at tage den på til det her. Altså sådan, det ser jo mega sejt ud og sådan meget sporty og råt. Og så kan der bare være virkelig meget i den. Så skal jeg selvfølgelig også have min Gucci-taske med. Det er bare min all-time favorite taske. Hvis vi så rykker til sko, så har jeg faktisk ikke særlig mange sko med, men det er fordi, jeg har erfaret, at jeg kommer ikke til at bruge det. De første sko, det er de her sådan stramme sko fra Hunkemøller. De er sindssygt cute, og den glæder jeg virkelig meget til at komme til at gå i. Så de her sko, der er lidt sand på, kan jeg se. De her sko, de er fra Pieces, og der var nogle, jeg forelskede mig virkelig meget i sidste år, men jeg nåede ikke at købe dem. Og så blev de så lavet igen i år, og så har jeg så fået anskaffet mig dem nu. Et par sneakers er for mig en ny tilføjelse til min garderobe, men nu kan jeg bare virkelig ikke leve uden dem. Og det her, det er fra, hvordan siger man det, Superga? Superga, måske? I ved nok godt, hvad det er. Der er en lille smule plateau på, hvilket jeg egentlig synes er meget sejt, fordi jeg er ikke specielt høj selv, så hvis man lige kan få lidt ekstra centimeter, men stadig går rigtig godt, så er jeg tilfreds. Så I er lige kommet lidt tættere på, fordi nu er vi kommet til beautyafdelingen. Hvis vi starter med mine renseprodukter, så har jeg min Benefit-creme med, som jeg bruger hver eneste dag, og den er sindssygt lækker. Den fugter min hud sindssygt godt, og den holder mig bare fugtet i rigtig, rigtig mange timer. Så har jeg
en after sun creme fra Clarisse. Den er helt ny, så den glæder mig rigtig meget til at teste. En ansigt scrub, også fra Clarisse, som jeg heller ikke har prøvet endnu. Den dufter virkelig godt, og så synes jeg bare, at indpakningen er sindssygt luksuriøs, så jeg har lidt høje forventninger til den her. Jeg har min mit serum fra Estée Lauder, som jeg ikke kan leve uden. Det gør bare noget helt fantastisk for min hud, og det holder mig bare frisk og fugtet. Og ja, det er virkelig et vidunderprodukt. Hvis ikke jeg har prøvet det her, så vil jeg virkelig anbefale jer at prøve at få en prøve på det eller investere i det. Det er et lidt dyrt produkt, men det er virkelig alle penge værd. Hvis vi hopper videre til make-up'en, så har jeg mit all-time favorite brynprodukt, som er min Benefit Gimme Brow Plus. Det er det eneste, jeg bruger i min bryn, fordi at jeg farver dem, så jeg skal bare have noget, der lige kan holde mig på plads og give lidt ekstra farve, der hvor jeg ikke har så mange bryn. Jeg har min Benefit Hoola Stick. Når det er på ferie, så kan jeg egentlig vaske sådan cremeprodukter, når det er om dagen. Bare så naturligt ud, men det gør den vel sådan lige lidt ekstra. Og den her, den er virkelig, virkelig god. Så har jeg en min form for BB cream, også fra Clarisse, men med SPF 40. Så den er rigtig, rigtig god, når man er ude i solen. Og det er også den, jeg har på i dag, og den ligger så bare sindssygt naturligt og er rigtig, rigtig blød på huden. Jeg har en highlighter fra Anastasia Beverly Hills, også i flydende format, som jeg også lige bruger lidt på det øverste af min kindben, når jeg lige skal ud i solen. Så har jeg en blush fra Milk. Den ser sådan her ud, og jeg er en kæmpe highlighter-fan, så jeg har den her highlighter fra MAC, som bare er fuldstændig vanvittig. Altså den er så vild. Farverne er så helt ekstremt pigmenteret, og ja, de er bare så smukke. Så den skal jeg selvfølgelig også have med mig på ferie. Så har jeg en solpuder, også fra MAC. Det er noget, jeg ikke kan leve uden. Så har jeg også mine yndlingsshampoo fra Tunge & Guy. Det her, det er den orange linje, som er super god mod solen her. Tunge & Guy er mit ultimative yndlings shampoo balsam mærke. Det har jeg brugt i et års tid nu, og er rigtig, rigtig glad for det. Og det er faktisk heller ikke særlig dyrt. Dertil har jeg også to andre Tunge & Guy-produkter. Der er f.eks. den her lille olie, som jeg virkelig ikke kan undvære, når jeg er på ferie. Jeg bruger den 2-3 gange om dagen, bare for at fugte mit hår ekstra godt, fordi solen bare er super hård mod håret. Så den her er virkelig god. Jeg har en salbandspray, som jeg faktisk ikke har prøvet endnu, men jeg har hørt rigtig meget godt om salbandspray, især når man er udenfor, og man skal få sådan lidt beachy waves, og det er bare sådan super ferieagtigt, så den glæder mig virkelig meget til at prøve. Hvis vi så hopper videre til solcremer, så har jeg den her fra Nivea. Nivea har altid været et mærke, vi har brugt rigtig meget i min familie, fordi det bare det dufter sindssygt godt, det er noget, man kender, det er noget, der virker, og så elsker jeg bare sololier. Så har jeg også en Nivea-creme til ansigtet, som er sådan en shine control. Jeg synes tit, man kan komme til at skinne rigtig meget, når man ligger ude i solen, og solcreme gør bare ikke noget godt. Men den her, den er bare virkelig, virkelig god, og den fungerer, og ja, den gør virkelig altså det, den skal, og den får en til ikke at skinne. Og til sidst, så har jeg en solcreme og en aftersun fra Beauty Pacific, og dem har jeg prøvet, og de fungerer virkelig godt. Aftersun, den er virkelig, virkelig effektiv. Jeg blev rigtig rød på min krop sidst, jeg var på ferie, og den her, det var virkelig et vidunderprodukt, så det kan jeg ikke undvære. Til kroppen, der kan jeg rigtig godt lide at bruge den her Bio Oil. Den er rigtig, rigtig lækker og let på huden, og den fugter sindssygt godt. Plus, en olie er rigtig god mod strækmærker. Det er ikke noget, jeg har så meget af. Jeg har en lille smule på mit ene lår. Men den her, den hjælper på at forebygge, hvilket jeg synes er rigtig fint og rigtig smart. Man ved aldrig, om det er noget, man lige pludselig får. Jeg har de her to ansigtsmasker fra Clarisse. Jeg elsker sådan nogle sheet masks, og jeg elsker at tage dem med på ferie for lige at køle huden lidt af efter solen og for at lige give lidt ekstra fugt. Jeg har en lille, Fix Plus, som jeg også bruger. Den her, den har jeg tænkt mig at tage med på flyet. Jeg har nogle forskellige ting, jeg altid har med på flyet.
Jeg har sådan en lille spray til ansigtet, fordi min hud slår rigtig nemt ud. Men hvis jeg bruger sådan en fugtspray her, så sker der ingenting. Derudover så har jeg nogle øjendråber. Mine øjne de løber rigtig meget i vand, fordi de bliver så tørre, når jeg flyver. Og derfor så bruger jeg altid øjendråber, både lige op til, under flyveturen og efter. Og en læbepomade. En håndcreme, det kan jeg ikke undvære. Efter jeg begyndte at arbejde med min far, så mine hænder simpelthen blevet så tørre, så jeg har altid en håndcreme med mig. Så har jeg selvfølgelig også mine to yndlingsparfumer. Min Gucci Bloom parfume og en YSL. Den ved jeg ikke, om har noget navn. Men de er i hvert fald sindssygt gode. De er meget sommerlige begge to på hver sin måde. Og så sidst til kroppen, der har jeg en shimmer oil, som jeg blander op med min creme til min ben. Den er sindssygt god. Lige lidt af den, og så putte det på benene, så skinner det lige rigtig fint. Til stylingprodukter, der har jeg mit 2-i-1 glatte og krøllejern med fra Babyliss. Det er sindssygt smart. Det er rundt hele vejen rundt her, så du kan lave de fineste krøller. Og så kan du bruge det som fladjern. Hvis du bruger det som fladjern, så kan du faktisk tage de her dutter af, så du kan køre hele vejen ud. Det er virkelig et vidunderprodukt og super smart, når man rejser, at man skal tage både krøllejern og glattejern med. Jeg har selvfølgelig også mit Instax minikamera med. Det har jeg med mig på alle mine rejser. Jeg elsker simpelthen de her billeder. Jeg har dem også til at hænge her bagved. Jeg har dem til at hænge rundt omkring på begge mine værelser. Fordi at jeg synes bare, at det minder på en helt anden måde, når de bliver printet ud. Og der har jeg også en masse af de nye film med, sådan at jeg bare kan skyde løs. Og når vi så kommer til solbriller og almindelige briller, der har jeg taget lidt forskellige med. Jeg har for eksempel de her super cool solbriller fra Smart Eyes med. Jeg kan lige prøve at tage dem på. Dem synes jeg er super cool, fordi de giver sådan lidt et retro look, og ja, de er bare vildt fede. Så skal jeg have mine almindelige briller med. Og der har jeg valgt dem her. Det er også nogle fra Smart Eyes. Jeg synes, de er super fede, og de gør meget for mange outfits, og plus så ser jeg bare meget bedre, når jeg har dem på. Især hvis jeg sidder foran computeren, så vil mine øjne ikke rigtig fungere ordentligt, hvis ikke jeg har mine briller på. Så har jeg to solbriller med. De første, det er mine Celine solbriller. Dem har jeg haft i mange år efterhånden. Og ja, de er super fede. De er lidt store i forhold til mange af mine andre solbriller. Og til sidst, så har jeg et par. Jeg ved ikke, om man kan kalde dem nye. De er rigtig, rigtig gamle, men det er et par nye solbriller til min tilføjelse. Det er et par solbriller, jeg har fået af min farmor, som hun har haft og brugt i hendes unge dage. De har 50 år på bagen, og de fejler absolut ingenting. Jeg synes, de er så seje, og den glæder jeg mig rigtig meget til at have med mig på min ferie. Derudover så har jeg nogle forskellige blade her, som jeg rigtig godt kan lide at læse på flyet, og når jeg ligger ved stranden, eller bare for at sidde og få noget inspiration til forskellige outfits, looks og boliginspiration, og der er sådan lidt af hver. Det var i hvert fald det, som jeg har pakket til den her ferie. Jeg håber rigtig meget, at I kunne bruge det til noget, få noget inspiration til, hvad I måske selv skal pakke, når I skal på ferie, eller få et indblik i, hvad jeg har i min garderobe, og hvad jeg tager med. Men i hvert fald så håber jeg, at I kunne bruge det, og at I vil følge med her på min nye YouTube-kanal. Jeg prøver at linke så meget, som jeg kan nede her i beskrivelsesboksen. Og ellers så håber jeg, at I vil give den her video et like, og at I vil subscribe. Og så skal jeg nok selvfølgelig sørge for, at der kommer en masse fine videoer i fremtiden. Hej hej!